Hej YouTube, velkommen til en ny Let's Play. Anna, det er så desværre single Let's Play uden Jens. Det er Tekkit, 1.4.7, meget opdateret. Jeg har ikke spillet det så meget, jeg kan ikke finde ud af det, men lad os da prøve. Skal vi lave et nyt world? Let's Play. Ja, yeah. Options, prøv lige et nyt crafteren. Men så lad os da komme i gang. Jeg ved ikke om der er lavet om på modsene til Tekkit her, men det finder jeg ud af, når vi er inde. Tager lidt tid at lave det. Jeg tror jeg linker modpacken i description. Nå, så lad os da se. Ja. Skal vi ændre her? Repair currently. Ah, det forstår jeg ikke. Shift. Ej, damn. Nå, så må jeg lige spille uden recipesene. Nå, der skulle ikke generators. Generator. Ja, der er en der. Ej, okay. YouTube, jeg finder... Nej, vent lige. Items. Show. Hidden. Jeg prøver lige hidden. Ja, jeg vender tilbage, når jeg lige har fikset det der sjæ. Så er jeg tilbage. Jeg var lidt dum. Jeg var sådan, jeg overså lige den der. I kan se det stadig der. Ja. Så, her den. Godt så. Så skal vi sige generator. Godt så. Så skal vi starte med at hakke lidt rut. Men den her Let's Play, jeg regner med, kommer meget ud af. Og ja, jeg er sådan lidt ny til at tage det op, men vi klarer os da. Vi klarer os. Blank kan lige godt synes. Okay. Jeg kører faktisk med ingen læg, og jeg skyer helt lortet på. Det, ja, jeg ved ikke, om jeg slår fra. Det gør jeg, hvis det er for læg. Men for mig at tage det. Jeg ved ikke, om de stadig har alt det samme, men jeg går altid efter, at jeg skal bare have en, hvad hedder den? Jeg skal lige finde den. Next. Ja, jeg er lidt faktisk det, så jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Er det man her? Nej, det er der ikke. Nå, men ja. Lad os da komme i gang i stedet for, så må jeg skulle finde det til næste episode. Og episoderne bliver ikke så lange, tror jeg. De bliver sådan, ja. Den her, den skal nok blive sådan lidt ekstra, som en velkomstdims, hvis man kan sige det sådan. Ja. Så skal vi sgu ned i min. Jeg bare har nogle kobbelstone, og så kan vi rigtig komme i gang. Det er sådan den grundlæggende måde, man faktisk kommer i gang med Minecraft med at få hurtige skueting. Lave en træpickaxe, så går ned i mine, og så laver en stone axe for at skaffe noget wood, hvis det er det, du vil have. Og ja, hvad ellers. Men ja, så bare lige skaffe lidt her. Jeg tror gerne, jeg vil ikke bo i det her biome. Det kan jeg lige så godt sige. Så en 10 stykker, det er fint. Men så lad os da lige lav den X, og så skaffe noget wood. Ja. Men nu er det første, vi skal lave, det er en generator, så vi kan få noget energi. Så solpaneler. Og så kører vi faktisk bare derudad. Jeg har lige lidt der. I må undskylde, hvis jeg overser noget, det skal jeg bare skrive en kommentar. Jeg kommer nok ikke til at filme de fleste episoder i dag. Jeg filmer nok kun 3. Ja. Så jeg kan nu læse os. Hvad skete der lige der? Okay. What the fuck? Nå. Ja. Men så filmer jeg ikke så meget lige nu. På grund af, så kan jeg nå at læse jeres kommentar. Jeg vil undskylde om mørkt. Jeg kan næsten ikke... Nå ja. Right. Okay.
Noget kul? Nope. Nå, jeg kan lige have craftet en. Nope. No! Fejler. Fail. Der. Nu skal vi få noget kopper og sådan noget, og noget jern. Det er dejligt. Ja, men det bliver også sådan lidt, hvor vi bare bygger den her display, hvis man kan sige sådan. Jeg har bare lige noget nyt at filme. Hvad fanden er det for noget? Jeg kan lige hakke noget kul her, så jeg kan få noget lys. Jeg kan lige starte med at lave den første torch her. Så er der sgu lys. Godt, så skal jeg se noget. Godt. Så skal vi have nogle flere torches så. Men hvad fanden er det her for noget? Kan jeg hakke den? Ja. Hvad er det? Kor. Lul! Nice. Hvad fanden kan jeg bruge det til? Hvordan står man det? Q-U-A-R. Quartz. Q-U-A-R. Okay. Ja, der er ikke så meget. I må lige undskylde, at I kan høre nogen. Ja. Det er min tester, der lige kom hjem. Jeg kan lige tage mig lidt længere op, ikke sådan så. Den ikke bare er ude der. Ja. Jeg ved ikke, om det hjælper, men... Whatever. Så kan jeg lave den med lys her. Så ja, jeg kan ikke lide at se Let's Plays, hvor der ikke er noget lys. Så nu prøver jeg. Dejligt. Hvad så er det? Shit. Dejligt. Iron. Ja. Jeg kan godt sige, at jeg blev på en måde lidt inspireret af Filmatekket. AGX, men... Ja, samtidig blev jeg inspireret af... Det er så fedt, The Beast, men... En, der hedder Slice Decay. Han laver engelske videoer, men han godt nok dansker. Engelske videoer dansk. Gør ikke så meget, men... Jeg blev inspireret af ham. Jeg gad bare ikke til at downloade Feed the Beast. Så jeg spiller sgu Check It. Det er nogenlunde det samme jo. Efter min mening. Det er ikke det samme, men... Jeg mener, at det her det er 100% lovligt. Modpack, det kan jeg lige tjekke. Hvis det er det, så kommer den i beskrivelsen. Modpacken til download. Ja. Men hvis jeg skal med, så skal vi sgu lave en server. Eller hvis en af jer har en server med Ticket, så ville det være fedt. Det ville være meget bedre. Eller bedre. Så behøver vi ikke betale for det. For det er jo fordi, jeg lige sådan en lille nerve. Ja, hvis I kan følge mig. Kopper, det ved jeg i hvert fald, det skal vi da bruge meget. Ja, kopper jeg. Ja, jo. Det er det. Ja. Der er faktisk en masse modpacks i den her, blandt andet vanilla, mener jeg også. Og så er der, Ticket Light, og så sådan en ticket, hvor du kan komme på månen. Det er sådan lidt nyt, det har jeg ikke prøvet før. Ja. Men der skal med her, lidt mere kul. Her. Så skal jeg få nogle dyr også. Jeg skal lige gøre den min mode på dem. Easy, ja, det er fint. Jeg vil ikke køre op, før jeg har sådan lidt mere, altså lidt mere sådan good stuff. Vi undskyld lagspejsene. Det kan jeg ikke helt gøre for. Men ja. Lige her i starten, der tager jeg stort set alle års. Så er vi lidt bedre. Ja. Vi skal jo også have kul til solpaneler. Lige i starten skal vi bare have solpaneler, generator og alt det der. I må lige undskylde, at jeg kan høre mit hund nu. Oh gosh. Sådan lidt larmende episode, som man kan sige til den. Meget undskyld. Så mangler en ny pickaxe. Okay, det skal vi stille op her. Der. Ja. Vi kan lave den. Ja, det gør vi. Lige der. Gravel, det kan vi godt bruge. Flint, og så videre. Vi skal
også en nether på et tidspunkt, selvfølgelig. Hvorfor bliver vi med at prøve at trykke tab? Survival games videoerne, dem kommer der ikke så mange af, på grund af, vi har ikke så mange på lager lige nu. Men når vi får det, så kommer der nok en video ud af hver. Og det er ikke hele tiden, altså hver dag, der kommer videoer, det er, når jeg har tid. For jeg har ikke tid hele tiden lige pt. Der er mange lektier for os nu. Men I kan jo se, at jeg når lige det et godt stykke, så det håber jeg, I kan leve med. Fuck godt. Oh no. Jeg skal ikke dø. Oh gosh. No, jeg vil ikke dø. Hvad er det? Hvad fanden er det? Hvad kan man bruge det til? Jeg skal lade noget iron armor. Den er min, kan jeg ikke lide. Jeg tror, vi skal på peaceful mode i Intel. Godt så. Kan jeg spise det? Nej. Gør den gang. Lol, så kan den hele tiden. Lol. Jeg tror sgu, jeg går op og så prøver at finde et sted at bo. Jeg klipper ikke så meget i de her. One A. Tænker, der synes jeg, det er ikke så meget inspirering for nogen. Der synes jeg bare, man skal næsten have det hele med. Og du kan snyde som en sindssyg, hvis det er. For eksempel, du går i cheat mode, og så tager du bare. Og siger, ja, så er det det, og ja. Det er sådan lidt lavt, men det prøver jeg på 100% at gøre sådan, så jeg ikke tror, jeg. Bliver jeg på at trykke tab? Kan jeg trykke M? Ja, det er waypoints. Nu har jeg lidt skønne lækken også. Ja. I må undskyld, at jeg ikke snakker så meget. Jeg siger undskyld til så meget. Det. Hvor er det? Rubies. Hvad mener jeg, det hedder? Det er længe siden, jeg skulle tjekke det. Den klarer vi. Kan min det? Nej, det skal Iron Pickaxe. Jamen så tænker jeg, at vi slår også ned over til den her til at starte med. Så skal vi have flere hjem. Kan vi lave der. Ja. Ikke bruge den i muren her. I sin torch, så vi afmærker det. Her også. Ja. Det kører sgu allerede. Vi har iron og snak rubies, eller hvad det nu hedder. det kan jeg godt lide. Jeg bare skifter sådan. Det er dejligt. Kan man godt lave barrels? Ja. Okay, skal vi have en slab. Jeg skal lige crafting table. Der. Jeg kræver godt nok en masse wood, men det er det helt værd. Efter min mening i hvert fald. Bæv! Yes. Empty booster. Okay. Ja, jeg ved ikke så meget om, hvordan de her fungerer. Ja. Ja, det er sådan, man tager det. Okay. Så på det, der snakker med. Godt, så. Der. Nice. Så har vi det. Skal jeg lave den gang ned her. Det bliver nok ikke lige der. Kan vi bare minde lidt ud her? Nå. Så vi skal snart, vi skal lave en generator egentlig. Jeg kan ikke så mange recipes nu, så
lige bagover med... Fanden der er vand. Det er godt, at jeg er med derovre. Her. Så tager vi lige halvdelen. Vi skal kun have tre. Der. Godt så. Og så skal vi have batteri. Så skal vi have copper cable. Jo. Nej. Det kan jeg godt lide. Nå, men jeg vil lige tjekke, hvor lang tid jeg har filmet, og så vil jeg vende tilbage. 2 seconds. Ja. Så er jeg tilbage. Vi har filmet i nok tid, så vi ses i episode 2 af Ticket. Så håber I kan nyde den nye Let's Play her. Søs!